Regnestykket hedder 455 minus parentes minus 19 plus 45 minus 89. Og vi siger 455, og fordi det er minus ved siden af hinanden, bliver det til plus. Så det er 455 plus 19. 5 plus 9, det nej. Jo, 5 plus 9, det giver 14. 4, en i mængde. Og 6 plus 1. Og 6 plus 1, det er 7. Så er det 4, så det er 474. Plus 45. Det er 5 plus 4, det er 9. 7 plus 4, det er 11. Og så 4 plus 1, det er 5. Så det er 519. Og 519 minus 89, 9 minus 9, det er 0. Så låner vi fra 5'eren. 11 minus 8, det er 3. 430 er resultatet.